Vi snakkede lidt om festival, ikke? Og det her med, hvad der foregår på en festival. Og så kom jeg faktisk at tanke om en... det ved jeg ikke noget om! En historie fra en af vores kære lytter, som er meget relevant for det emne. Det er vores dejlige lytter, Katrine Faxe, som har sendt en historie, som handler om festival, men som også samtidig vender hele bøtten rundt på det, du lige har siddet og snakket om. Så derfor vil jeg læse beskeden op fra Katrine Faxe. Læn dig tilbage, Simon, og lad os tage en tur til Roskilde Festival. Skal vi have lidt underligt? Med en anekdote. Ja, det kan vi måske godt. Er det en fræk historie, eller skal vi have lidt... Det tror jeg er op til en selv at vurdere, om man synes, det er frækt, frastødende eller blot tankevækkende. Lad os bruge lidt... Så får vi lidt nature. Så det er en god ting. Der er ikke så meget naturlyd på, det ved jeg. Jo, hvis man har taget rigtig, rigtig meget LSD og ligger med hovedet helt ned i græsset. Ja, og så får en orange scene. Lige præcis. Så kan man høre, at der bliver væsket fra de små med sjælen ned i græsset. Okay. Nå, skal der noget lyd på, eller hvad? Eller skal jeg bare jeg ved ikke, om det ligger der et eller andet sted. Det er fint. Jeg starter bare... Der ligger den. Du starter. Ja, tak. Ej, det passer ikke. Det var også forkert. Det var en romantisk aften i Argentina. Det var til en anden historie. Ja. Så er vi der. Ja, så er vi på Roskilde Festival. I Dansk Ornitologisk Foreningslejr. En lille anekdote fra Katrine Faxe, en af vores fantastiske lytter. Jeg læner mig tilbage nu. Nu er jeg der. Kære Jan og Simon, jeg er der nu. Tak for et fantastisk program. I love you. Altid formår at gøre hverdagen betydeligt sjovere. Selv tak, Katrine. Det gør du også. Jeg skriver til jer, da jeg ligger inde med en ret så vild historie. En historie af sådan en karakter, at den ikke bør fortælles, hvis der i selskabet forekommer sejl sjæle, gudfrygtige mennesker, folk med hjerteproblemer med videre. Ja, James Holder for ørerne. Men I falder heldigvis ikke i den kategori, og jeg tænker derfor, at I sagtens kan tåle at høre den. Yes. Så kommer vi til den. Jeg tager sgu lige fødderne op, du. Min veninde og jeg var på Roskilde Festivalen, og dette år havde vi fået et job som scenevagter. Et lidt kedeligt og begivenhedsløst job, hvor der cirka 2 gange på en vagt af 8 timer kom folk med backstage-armbånd og gerne ville ind af den indgang, vi vogtede. Heldigvis var vi vagter på en scene, hvor rigtig mange mennesker passerer fra deres lejre og op til festivalpladsen. Der var derfor en masse trafik frem og tilbage, og således var det nemt at komme i kontakt med folk, der gerne ville fortælle trætte scenevagter hvor god og vilde festivalhistorier. Og så kommer den, Simon. Yes. En gruppe friske unge mænd i midten af 20'erne stoppede op en af dagene ved vagtstationen og fortalte følgende historie. De har været ude at feste i en anden lejr om natten, men deres ven, som havde hovedrollen i historien, var så forfærdet og pinlig over, hvad der var sket, at han slet ikke følte for at forlade teltet. De fortalte videre. Om natten havde de mødt en gruppe piger, og iblandt dem var der en virkelig speciel, helt utrolig veldrejet, smuk og lækker kvinde. En norsk balletdanserinde. Nej, nu stopper du. Med langt, nødebrunt hår. Nej. Hun havde været så smuk, at vennen, der nu befandt sig i teltet, ikke havde kunne tro hans held, da hun var begyndt at flirte med ham. Nej, frække norske balletdame. Ja. Og der er det skikkelig bra, det er. Det er råbra, altså. Det ene ledte til det andet, og de begyndte at kysse. Og hvad fanden så... Hun spurgte ham efter et stykke tid, om de skulle gå tilbage til hans telt. Og det var han selvfølgelig frisk på. Og der er ikke bare flaks, det er der så skikkelig god skoring, altså. Da de nåede til hans telt, var han så vild efter hende, at han glemte alt om at lyne nogle af lynlåsen op efter sig. Det vil sige, at han lukkede altså ikke døren til teltet, kan man jo nærmest sige. Han lagde sig på ryggen på luftmadrassen, og hun satte sig over og skrevs på ham. Han mærkede op under hendes nederdel, og mærkede, at hun ingen trusser havde på. Så for søren. Ja. Der er ikke underbeinklæder. Ingen underbeinklæder. Der er fri adgang, altså. Det er bare kjøre ned ad bakken og rett ind i, altså.
faen, altså fy faen, det er da så... Han havde været så vild efter hende før, kort, altså. Men nu kunne han ikke styre det længere. Nej. Så da hun lod sin, fisse glide ned over hans ansigt, tænkte han, lad det ske. Ja, gør det. Men i stedet for at glide hele vejen, så stoppede hun. Nå? Hun lagde en lort på hans bryst, lavede djævletegnet og råbte, Festival! på norsk og løb ud af teltet. Han lå så der, halvnøgen, liderlig og med en lort på brystet. Både en boss ret på brystet? Ja, det er da bedst i verden! Vi er det bedste i verden! Vi har gjort boss på dansken! Vi er det bedste i verden! Det er helt sikkert også! Siden da har vi råbt festival og lavet djævletegnet, hver gang vi så noget vildt ske. Til ære for den stakkels mand, der lagde krop til denne vilde historie. Tak for historien, Katrine Fax. Ikke? Og så kan du tage det der Cosmopolitan og... Fuck Cosmopolitan. Ja, lave op til et flag og stikke det i en varm lort. Lige præcis. En festivalbøf. Festival!